Jamen, jeg kunne godt tænke mig at komme op og gå igen. Det er sådan det eneste ønske, jeg har, men det ved jeg så ikke. Det kan man ikke få opfyldt. Altså, det er nok lidt svært at få opfyldt. Men det kunne jeg godt tænke mig. Det møder man jo af til, hvis folk de ved, at man er narkoman, eller så er der mange, der snakker ned til en, som om man er 5 år eller et eller andet. Jo. Og det kan gøre mig helt afsindig vred, for at sige det mildt. Jo. Fordi altså, er du narkoman eller ikke narkoman, altså et menneske er jo et menneske. Jo. Jamen altså, jeg ønsker, at jeg får det bedre endnu med min sygdom, som er paranoid skizofren, ikke? Og der håber jeg, og det tror jeg også på, kan lade sig gøre, hvis jeg bliver her. Og få det rigtig, rigtig godt, selvom jeg er skizofren, ikke? Helst ikke skifte sagsbehandler, og det der med, at man skifter, fordi man skifter bopæl og alt sådan noget der, ikke? Og så skifter man sagsbehandler, så er man sat og fortalt og fået tiltro til et menneske, ikke? Og så lige pludselig, fordi man flytter ud i skovparken over for et eller andet sted, så skal man have en ny sagsbehandler, og så skal man til at begynde forfra en gang til. Prøv på så vidt muligt at holde den sammen. Ikke? Så der bliver oprettet et tillidsforhold. Jeg bliver fri for de der øretøjer, som var nogen, der mener, jeg skal have. Og for min alder, så har det godt helt døgnet, og det er spiller musik, der kommer på netværkstedet, så for at være ude og se nogle mennesker, andre mennesker og sådan noget. Jeg kan også leve et rigtigt liv. Det har jeg ikke gjort de sidste 7 år. Førhen der var det jo sådan, at den, som udbetalte ens penge, den vedkommende kunne du også gå ned og sidde og tale med, og hvis der var et eller andet, hvis du manglede en seng, eller om du kunne få hjælp til det, eller hvis der var nogle andre problemer, man havde, og så vidste de, for eksempel, der er de der kvindeværksteder i lokal, samfund, eller sådan noget, det startede, så var det sådan noget, de vidste noget om, man kunne starte ved, og man kunne blive rådgivet, og sådan noget. Det kan man ikke mere. Ja, så vil jeg godt have mit eget køkken, hvis det kunne lade sig gøre. Men det er jo lidt svært, fordi det har noget at gøre med bygningerne. Så skulle de udvides og laves en lille smule op. Og så havde vi nok ikke kunne være her, når de skulle laves op med køkken. Hvis man nu tager i betragtning af en, der har siddet under i et år i dansk statsfængsel, bliver løsladt med et løsladelsesbeløb, der hedder 410 kroner. Hvilket vil sige, at man, hvis det er ekstremt, kan komme til at skulle leve for 410 kroner i løsladelsespenge i 13 dage. Og blive så til vor herre om, at det ikke falder sammen med en weekend. Fordi så kan den komme oven i hatten. Så er vi reelt hen i en halv måned. Og der burde man måske både fra fængselsvæsenets side, men måske også fra kommunen af, sige, jamen sådan en mand, der lige er blevet løsladt der, det er altså dagen efter, vi skal have fat i ham og tale med ham. Fordi ellers så er der en overhængende risiko for, at han vender tilbage til det fængsel, han kom fra. Hvis jeg var statsminister, så synes jeg, at alle skulle respektere hinanden her. Og inklusiv krigen skulle stoppes. Det vil jeg ønske. Men i hvert fald synes jeg, at man skulle respektere hinanden her. Over det hele.